Verify ready to resume the count and say go for launch. OTC. Tank and boosters are go. TTC. TTC is go for launch, sir. And thank you. Velkommen til Rumsnak, en podcast om rumnationen Danmark og de danske rumaktiviteter inden for både forskning og forretning. Mit navn er Tina Ibsen. Jeg hedder Anders Høgh Nissen. Spænd selen og start nedtællingen. Vi er klar til affyring. 1, 0, and liftoff. Velkommen til Rumsnak, hvor vi denne gang tager en lille smuttur 13,8 milliarder år tilbage i tiden. Ja, det skal nemlig handle om begyndelser, så vi lægger naturligt nok ud med at hoppe tilbage til Big Bang og selve universets tilblivelse. Og det der med, hvordan verden er blevet til, det er jo et spørgsmål, som vi mennesker har undret os over i årtusinder. Så vi skal altså også høre lidt om skabelsesmyter og fortællingen om verdens skabelse. Og endelig så dykker vi ned i liv og hvordan det er blevet til. Hvad er liv? Hvordan er det opstået her på jorden? Og kan liv måske også findes andre steder i universet? Vi har hele tre gæster med den her gang til at favne alle de store spørgsmål. Det er nemlig Sofie Marie Koksbang her fra Syddansk Universitet, Michael Rutstein også her fra SDU, og så endelig Kari Finster, der er kommet hele vejen fra Aarhus Universitet, og dem kan I altså møde lige om lidt. Først så skal vi dog også lige sige et stort velkommen til de mange levende mennesker, som vi også har med her i den her episode af Rumsnak. Vi optager nemlig live foran publikum her i Auditorium O100 på SDU. Og giv lige jer selv en stor hånd, så vi kan høre, at I er her. Tusind tak for det. Helt lavpraktisk, så vil jeg lige tilføje, at fordi det her er en særlig episode med hele tre gæster og et spillevende publikum, så har vi ikke en nyhedsblok, Anders. Det er jeg ked af. Ja, det er faktisk lidt ærgerligt. Men selvfølgelig så samler vi op på alle de store rumnyheder i næste episode. Så vi har altså et pakket program, så skal vi komme i gang? Det synes jeg. Jeg hedder Tina Ibsen. Og jeg hedder Anders Høgh Nissen. Velkommen til. Og Anders, det skal jo handle om begyndelser den her gang. Og i min verden, der bliver det ikke mere begyndelse end Big Bang. Altså tilblivelsen af hele universet. Nej, det kan jo altid give anledning til en masse sådan halvfilosofiske overvejelser om, hvad der var før alting begyndte, så vi må nok sige. I hvert fald den her sammenhæng, at Big Bang er vores bedste teori om og forståelse af, hvordan universet opfører sig efter, at det var blevet til. Ja, altså jeg plejer at kalde det rødvinsfysik, det der med, det man til en fredag aften sidder og diskuterer de der store filosofiske spørgsmål, ikke? Jeg ved ikke, det er ikke en officiel titel, men i min verden, der er det rødvinsfysik. Jeg vil ellers gerne have troet på, at din officielle titel var rødvinsfysiker i stedet for astrofysiker. Det kunne meget vel være. Men teorien fortæller, altså Big Bang-teorien fortæller os nemlig ikke, hvordan universet blev til, men hvordan universet engang var meget varmere og meget tættere, end det er i dag. Og sagt meget, meget kort, så er Big Bang-modellen om det her store brag. En teori om, hvordan universet blev dannet for 13,8 milliarder år siden, fra en tilstand, hvor alt stof og al energi i universet havde umådelig temperatur og tæthed, og som gennem ekstrem hurtig inflation og udvidelse kom frem til det kosmos, vi kender og lever i dag. Og jeg synes, måske vi skal indspark på det her tidspunkt, at Tina og jeg, vi har nogle lidt divergerende opfattelser af, hvordan vi tror, at Big Bang har lyttet. Min personlige opfattelse er nok, at det har lyttet noget i stil af. Mens Tina lidt mere, måske fysisk korrekt, forestiller sig, at det har lyttet cirka sådan her. Jeg synes bare, vi skal tage en hurtig afstemning. Hvad synes I lyder fedest? Piu eller. Og hvad synes I så lyder mest rigtigt? Ja, nå. Tilbage til plottet. Ja, der er jo altså rigtig mange ting på spil, når vi snakker om universets tilblivelse. For det første, så er det altså bare noget, som altså selv jeg med de mange år, jeg har arbejdet med det, har lidt svært ved at få min hjerne omkring. Det her med at arbejde med størrelsesordner, der er 14 milliarder år, det bliver lidt svært for mig i hvert fald. Vi er meget bedre, og det måske, jeg ved ikke, om du også har det sådan, Anders, men det der med at blive sur i køen i supermarkedet, hvis det går for langsomt. Altså nu er jeg jo københavner, så det er sådan noget, vi godt kan blive lidt sure over. Eller der måske er det lang tid til sommerferien. Men altså, når vi snakker om tusinder millioner år, altså så kan det godt gøre lidt ondt i hovedet i hvert fald. Samtidig så skal man jo også prøve at forstå, ud over de her kolossale tidsrum, hvad det betyder
når vi siger, at alt stof og al energi og alt rum var pakket sammen i et uendeligt lille punkt, som ikke var i noget, men indeholdt alting i sig selv. Alle de galakser og stjerner og planeter og støvkorn og molekyler og partikler, vi ser omkring os. Det er lidt ligesom, når man prøver at pakke en kuffert, inden man skal på ferie, og man virkelig skal klemme sine t-shirts godt sammen og ned i et hjørne og sidde på låget for at kunne lukke lynlåsen. Eller det er næsten ligesom det, bortset fra, at man skal have millioner af galakser og milliarder af stjerner med ned i kufferten. Er det der, hvor dit hoved siger... Det er der, hvor mit hoved siger... Men det er altså sådan lidt svært at forstå, og det er nok en af de ting, som inden for astrofysikken, at man måske kan lære at takle intellektuelt, men måske ikke rigtig sådan føler helt nede i maven, at man forstår. Men til at hjælpe os med, i det mindste at få en lille smule forståelse om det her store brag, eller store vin, kan vi også kalde det, så får vi lige nu besøg af Sofie Marie Koksbang her fra Institut for Fysik, Kemi og Farmaci på Syddansk Universitet. Sofie, vil du ikke komme herop? Og lad os give hende en hånd. Sofie er postdoc, altså her på SDU, men modtog også i januar et legat med den fornemme titel af Willem Young Investigator. Og her fra den 1. maj, så får Sofie medarbejdere, der skal hjælpe hende med at danne sin helt egen forskningsgruppe, som skal studere universets struktur, både de helt små og det helt store. Men i dag, der skal vi altså først og fremmest tale om universets skabelse og tidlige udvikling. Sofie, til at starte med, sådan et helt lille og simpelt spørgsmål. Hvad ved vi egentlig om, hvordan universet begyndte? Ja, I har jo allerede sagt nærmest det, vi ved omkring universets begyndelse. Fordi lige præcis begyndelsesøjeblikket, det ved vi jo ikke helt så meget om. Vores teorier inden for fysik, de bryder sammen, når universet, eller når vi går bagud i tid, så kan vi forstå alt, hvad der foregår med de teorier, vi har inden for fysik i dag, indtil vi når hen til, at universet det kun er 10-43 sekunder gammel, det vil sige 0, og så skal jeg sige 0,42 gange, og så et ettal sekunder. Hvis vi går længere tilbage end det, så dur vores teorier simpelthen ikke. Så der ved vi ikke, hvad der sker. Lige det der første lille bitte brøkdel af et sekund. Hvad der så sker efterfølgende, der begynder vi så at have lidt styr på det. Og når vi når helt frem til, at universet er så gammelt som 10-33 sekunder, altså et ettal efterfulgt af, eller 0, og så 32-33 0, altså et ettal sekunder gammelt, så har vi rigtig godt styr på det. Så duer alle de teorier, vi har inden for fysik i dag, så begynder de at du helt som de gør nu. Så derfra frem, der ved vi rigtig meget. Der ved vi, som I sagde, at universet er super tæt pakket sammen. Alt det, der er universet i dag, det er pakket super, super, super tæt sammen. Vi har et meget, meget varmt univers, fordi når tingene de bliver presset sammen, så bliver det også meget varmt. Og der er ikke nogen stjerner eller galakser, de er ikke blevet dannet nu. De bliver dannet på grund af tyngdekraften, men det har det slet ikke haft tid til på det her meget, meget tidlige tidspunkt. Så derfor så har vi i stedet for partikler, der lige så stille arbejder sig hen imod at blive til de partikler, vi kender i dag. For eksempel grundstofferne, vi kender fra det periodiske system. Og hvad starter vi med af grundstoffer? Det er det helt simple. Ja, altså nu er vi allerede ret langt henne i universets udviklingshistorie. Hvis vi går helt hen til sådan, en universet er 10-20 sekunder gammel, og så kommer op til 15-20 minutter gammel, i den periode, der begynder vi at få lavet de første grundstoffer. Inden der havde vi, kan vi sige, når universet det er 10-10 sekunder gammel cirka, så begynder det, der hedder kvarker, som er en type elementarpartikler, som vi også godt kender i dag, og også godt kan lave på CERN for eksempel, men de begynder at klumpe sig sammen og danne protoner og neutroner. Og protoner og neutroner, det er dem, man bruger til at bygge atomkerner. Og når vi så når frem til universet, det er de her 10-20 sekunder gammelt, så har temperatur, eller universet en temperatur, der gør, at de her neutroner og protoner, de begynder at klumpe sammen. Og så gør de det. Først og fremmest så har vi en proton og en neutron, de klumper sammen til at danne en tung udgave af en hydrogenkerne. Hydrogenkerner, det er normalt bare protoner, men de kan så godt klumpe sammen med en neutron og danne en tung hydrogenkerne. Og så kan så den to tunge hydrogenkerner, de kan også klumpe sammen, så får vi lavet helium. Og så kan vi få lidt mere klumpet sammen, så kan vi lave en lille bitte smule lithium og beryllium. Så de første fire grundstoffer i det periodiske system, der jo egentlig har over 100 grundstoffer. De første fire grundstoffer, dem kan vi sådan få lavet. Men altså, vi får stort set kun hydrogen og helium ud af det.
en lille bitte brøkdel af lithium beryllium, og så er der faktisk ikke andet, der når at blive dannet. Og det er så inden for de univers. Her første sekunder til minutter og så videre. Men nu siger du, at vi kan gå frem til de der 10-43 sekunder efter Big Bang. Mm-hmm. Er der nogen måde, hvor vi kan gå tidligere, eller måske endda sige, før universet bliver til? Er der nogen måde, hvor vi kan presse citronen lidt og gå derhen? Det er der faktisk. Man kan sige, der var en gang, hvor man ikke rigtig måtte snakke om, hvad er der uden for universet, hvad var der før Big Bang. Fordi at man havde sådan en idé om, at okay, så Big Bang, det var selve skabelsen af rum og tid. I dag der har vi en opfattelse af, at det kan godt være, at det er rigtigt, at det var sådan, at selve rummet og tiden det blev skabt ved Big Bang, men vi har også en erkendelse af, at vi ved det jo ikke. Vores teorier bryder sammen. Så det kan også godt være, at vi for eksempel lever i noget, der hedder et multivers. Så det er sådan et sted, hvor der er en masse sådan mini-universer, hedder det, eller bobleuniverser, som ligger i et større område af rum og tid, som vi så kalder multiverset. Så vi kan tænke på multiverset lidt ligesom sådan et bræt til kinaskak, og så de her multivers, eller de her mini-universer, der ligger i multiverset, det er glaskuglerne. Og vores univers, det er jo så muligvis bare sådan en lille glaskugle. Og hvis det nu er rigtigt, så kan vi jo godt snakke om, hvad der er uden om universet for det første, og for det andet, så vil det også være sådan, at det her multivers, det opfører sig sådan, at det udvider sig. Det udvider sig sådan super, super hurtigt, og imens det gør det, så kommer der også mere og mere plads til, at der kan komme flere og flere mini-universer. Og på et eller andet tidspunkt, så er vores mini-univers, eller vores univers, det er så opstået. Og hvis det billede er rigtigt, så var der jo i hvert fald også et før Big Bang, ikke? Fordi der var stadigvæk et multivers med nogle andre mini-universer i. Vi bliver nødt til lige at tage en kort pause, ikke? Fordi Sofie, vi har været igennem Big Bang. Alting i hele, alt hvad vi kender, har været pakket ned i et uendeligt lille tæt punkt og har udvidet sig. Vi har snakket om tidsrum på ned i 10-43 sekunder. Vi har snakket om multiverser og kineserskak og hele den her proces. Det er meget at æde. Så vi bliver lige nødt til at tage lidt, basic her, for at jeg også skal følge med. Fordi nu sagde vi i indledningen, jeg tror måske også, du nævnte det, at universet er 13,8 milliarder år gammel. Hvor kommer det tal fra, og hvor sikre er vi på det? Okay, så vi har noget, der hedder generel relativitetsteori. Det er en teori, som Einstein han fremlagde i 1915. Og en del af det, den teori siger, det er, at rummet det kan krumme, og det kan bølge, og det kan udvide sig og trække sig sammen. Og når vi så kigger ud i universet, så viser det sig, at det rent faktisk udvider sig. Så kan vi jo så godt regne ud, at okay, så går vi bagud i tid, så bliver det jo så mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre. Til sidst, så bliver det så lille, at det faktisk forsvinder. Så kan vi bruge generel relativitetsteoris ligninger til at lære om, eller til man kan sige, at bygge modeller for, hvordan universet rent faktisk udvider sig. Og når vi så sammenligner vores modeller, eller man kan sige, de her modeller, de har nogle parametre, vi kan justere på. Sådan for eksempel, hvor hurtigt udvider universet sig lige nu. Det er et tal, man kan justere på, og det kan vi måle. Man kan også putte et tal ind i modellen, som er, hvor meget lys er der i universet. Det kan vi også måle. Når vi så putter de her tal ind, som vi kan måle, så har vi en ligning, der faktisk beskriver hele udviklingshistorien fra universet. I hvert fald fra, det var de der 10-33 sekunder gammelt og frem. Og den model, eller de ligninger, en af de tal, de spytter ud for os, det er simpelthen så alderen universet, som viser sig så at være 13,8 milliarder år, så nogenlunde i hvert fald. Og selvom vi selvfølgelig løbende justerer en lille smule på parametrene, når vi får bedre og bedre målinger, kan vi putte mere og mere præcise tal ind i ligningerne, og så får vi jo selvfølgelig også justeret den her alder en lille smule, men de sidste 20 år i hvert fald, der har tallet ligget på cirka 13,8 milliarder år. Jeg bliver bare nødt til at indsparke. Jeg synes, det er evigt fascinerende, at vi taler om en alder på 13,8 milliarder år. Og så hopper vi tilbage til, der skete noget interessant og en kæmpe udvidelse omkring 380.000 år. Og inden da, der var det sådan lidt småkedeligt i lang, lang tid tilbage indtil 0,33 op til 10-20 sekunder, noget af den stil. Det er da bare meget sjovt at tænke på. Ja, altså de vildeste ting i universet, de sker inden der er gået ind sådan et sekundagtigt, ikke? Og så sker der en lille smule mere, indtil vi når 25 minutter, og så sker der bare ikke en skid. Men det er lidt ligesom for os andre, ikke? Altså jo ældre vi bliver, jo mere kedeligt bliver det også, ikke? Tal for dig selv.
Sofie, nu kunne jeg godt tænke mig at nørde en lille smule. Mm-hmm. Nu sætter vi Anders af. Er du klar på det? Ja, det er fint. Nej, men fordi noget af det, som jeg selv blev undervist i, da jeg læste, det var den her Lambda-CDM-model. Mm-hmm. Vil du ikke starte med at fortælle os lidt, hvad går den egentlig ud på? Fordi det er den model, man ofte bruger for altså strukturerne og hvad der inde er i vores univers. Nemlig, det er den førende model for universet. Så Lambda-CDM-modellen, det er en af de her modeller, vi får, når vi bruger ligningerne fra generel relativitetsteori, justerer på, hvor hurtigt universet udvider sig lige nu, som vi kan måle, og hvor meget der er i universet af forskellige ting og sager. Det kan vi justere på, og så får vi en udviklingshistorie, som vores teori ligesom forudsiger. Det sammenligner vi så med, hvad vi mere, det kan vi også observere. Og så ser vi så, hvordan skal vi justere de her parametre, indholdet i universet, for at vi får en forudsigelse for universets udviklingshistorie, som passer perfekt med det, vi observerer. Og det gør vi så, når det er, at vi putter et sådan indhold i universet, der svarer til en lille bitte smule, en lille bitte brøkdel af det, der er universet i dag, det er noget lys. Og så 5% af det, der er universet i dag, det er almindeligt stof, så det er det, vi er lavet af, det er det, jorden er lavet af, stjernerne, de der hydrogen- og heliumgasskyer, der er. Alt det, vi ved, hvad er, det er almindeligt stof eller lys. Og så er der så de resterende 95% af universets indhold. Det er så noget, vi ikke ved, hvad er. Men det er i virkeligheden så er det to forskellige ting, vi ikke ved, hvad er. Så vi bliver nødt til at putte ind i vores ligning, ellers får vi ikke den rigtige udviklingshistorie for universet. Og vi ved ikke rigtig noget om de her substanser. Vi kalder dem mørk stof og mørk energi. Så har de fået navne, så lyder det som om, vi ved, hvad det er. Men det gør vi ikke. Og man bliver også lidt snydt, fordi vi kan jo så dele det op i to forskellige typer af ting og sager. Ikke? Så lyder det virkelig som om, vi har styr på det. Men det, der er grundlaget for at opdele det her ukendte indhold i to typer af mørke ting, det er, at vi kan se, at der er noget i universet, der skal virke til at give sådan en ekstra tyngdekraft, for eksempel ved galakserne og dannelsen af strukturerne, altså, det vil sige igen galakserne, men også klumper af galakser i universet. Der skal vi simpelthen bruge et eller andet, der kan udøve noget mere tyngdekraft, end det almindelige stof kan gøre. Så derfor så propper vi mere stof ind i universet, der opfører sig almindeligt med hensyn til tyngdekraften. Det kalder vi mørk stof. Men så skal vi også have noget, der opfører sig omvendt af almindeligt stof med hensyn til tyngdekraften. Vi skal have noget, der har en form for antityngdekrafteffekt, for at få universet til at udvide sig på den måde, det ser ud til at gøre, nemlig hurtigere og hurtigere. Og så det, der ligesom giver den her acceleration af universets udvidelse, det kalder vi mørk energi. Og når vi skal skrive det ned på matematiksprog, så giver vi det symbolet lambda. Og det her mørke stof, det er noget, som vi kalder koldt. Og når en fysiker siger noget, det er koldt, så betyder det bare, at det bevæger sig langsomt, og vi skal have, at det bevæger sig langsomt, det her mørke stof, hvad end det er. Fordi ellers så bliver der ikke dannet nok struktur alligevel. Så det er noget koldt mørk stof, på engelsk cold dark matter, eller CDM. Så vores navn på den her model, Lambda-CDM, det dækker altså over, at 95% af alt det, der er i universet, ifølge den her model, det enten kan lægges ind under Lambda eller CDM. Og Sofie, så lige her til at runde af, altså hvis vi har det her univers, der består af noget baryonisk stof eller almindelig stof, noget mørk stof, noget mørk energi osv., det har jo sådan en betydning for, hvordan vores strukturerne i vores univers er osv. Og det er jo netop noget af det, du kommer til at skulle arbejde med, simpelthen hvordan vores univers ser ud. Hvad er det mest interessante, du tænker, at vi stadig mangler at forstå omkring universet? Ej, nu ligger du op til mange ting. Jeg kunne godt begynde at snakke om min egen forskning, men hvis jeg nu lige skal holde mig til emnet her i dag, sådan begyndelsen, ikke, så er det jo det der med, at vi ikke kender svaret på det ultimative spørgsmål, om universet altid har eksisteret, eller om det på et tidspunkt opstod ud af ingenting, og i så fald hvordan. Det glæder mig meget til, at vi får svaret på. Det glæder vi os også rigtig meget til at få svar på. Og det fortalte altså her Sofie Marie Koksbang fra SDU. Giv hende en stor hånd, mens vi skifter til den næste gæst. Tusind tak. Okay, it's a nice ride up to now. Som vi lige talte om, så er der altså ret udbredt enighed om, at teorien om vores store brag, altså Big Bang, og den efterfølgende inflation, nok er det bedste, der beskriver vores aktuelle forståelse af universets skabelse. Men historisk set er det jo stadig en relativt ny teori.
Hvis vi nu beholder de mere eller mindre naturvidenskabelige briller på et øjeblik endnu, så var en af de ældste teorier den såkaldte platoniske kosmologi. Det var Platon, der mente, at universet var skabt af en guddommelig håndværker, som han kaldte demiurgen, som formede det efter et perfekt mønster idéernes verden. Så kom der en masse teorier senere, som i hvert fald i vores del af verden tog udgangspunkt i den kristne idé om, at Gud skabte verden på 7 dage, og så var deres modeller af planeter og stjerner sådan set bare beskrivelser af, hvordan verden så ud, snarere end hvordan den var blevet til. Det var jo for eksempel den geocentriske model, som var dominerende i middelalderen. Den her model den antog, at jorden var centrum for universet, og at solen, månen og planeterne kredsede omkring den i perfekte cirkler. Senere der kom så det heliocentriske verdensbillede, som blev foreslået af den polske astronom Nicolaus Copernicus i det 16. århundrede. Copernicus han hævdede, at solen var centrum for universet, og jorden og de andre planeter kredsede omkring den i først cirkulære baner, så kom Kepler til senere og tilføjede elliptiske baner. Så har der også været tanker om, at universet var statisk og ikke noget, der som sådan udviklede sig. En af de store fortalere for den idé var Albert Einstein her i det 20. århundrede, skulle jeg til at sige, i det 20. århundrede. Hans model antog, at universet var uforanderligt, og at det hverken havde en begyndelse eller en ende. Og så var det også isotropt og homogen, hvilket betyder, at det så ens ud i alle retninger og på alle steder. Jeg vender igen tilbage til min idé om, at verden i virkeligheden er frygtelig kedelig, i hvert fald når man bliver gammel. Einstein han opgav senere sin statiske model, da han blev overbevist af Edwin Hubbles opdagelse af den kosmiske udvidelse tilbage i 1929, det er snart 100 år siden. Hubble viste, at galakserne flyttede sig væk fra hinanden med en hastighed proportional med deres afstand, hvilket tydede på, at universet ikke var statisk, men dynamisk, og altså havde haft en begyndelse, som vi lige hørte også fra Sofie. Men længe før vi for alvor begyndte at observere verden omkring os med moderne videnskabelige metoder og disciplin, har vores forfædre og formødre gjort sig mange tanker om, hvordan verden var skruet sammen, og ikke mindst, hvordan den er blevet skabt. Skabelsesmyter er den slags tanker og fortællinger om begyndelser, og vi finder dem i mange, hvis ikke alle af vores forskellige kulturer og religioner gennem historien. Der er masser af skabelsesmyter. Det kan være den nordiske med Yggdrasil-træet, den kristne fortælling, som jeg nævnte med Guds skabelse af himmel og jord, eller hinduistiske myter. Og til at fortælle meget mere om de her skabelsesmyter, så har vi nu fået Michael Rothstein på plads for en publikum. Giv lige Michael en stor varm velkomst. Michael Rothstein har en Ph.D. i religionshistorie og er lektor på Institut for Sprog, Kultur, Historie og Kommunikation, også her på Syddansk Universitet. Faste rumsnak lytter vi også huske Michael fra en tidligere liveoptagelse. Det var i Empire Bio i København, hvor vi talte om UFO'er og ikke mindst UFO-kulter med Michael. Og lad os se, om der også dukker uidentificerede flyvende objekter op i den her snak om skabelsesmyter. Men Michael, til at begynde med, kan du komme med et par gode eksempler på sådan klassiske skabelsesmyter? Jeg vil hellere skuffe dig til at starte med. Men du gør det så godt, så giv den gas. Fint. Det er rigtigt, der er skabelsesmyter alle vegne, så at sige. Men det er faktisk sjældent, at de spiller en rolle. Jeg tror, at vi i et naturvidenskabeligt perspektiv er meget mere optaget af det her spørgsmål, end religiøse mennesker har været i hele menneskehedens historie. Og det er jo ikke, fordi der ikke er gode historier. De gode historier, de dækker bare over noget andet, end vi måske forestiller os. Fordi det fremstilles tit på den måde, at folk fra alle mulige forskellige kulturer til alle mulige tider har ønsket at forstå verden og har derfor fortalt historier. Og så tænker vi os, at det er sådan, de har troet, det var. Ikke? Det er altså der, verden kommer fra. Det mener jeg er en misforståelse. Det, de har villet, er at fortælle gode historier. For eksempel historier om, hvor verden kommer fra, men det er ikke det samme som, at man rent faktisk tror, at verden kommer fra det, historien meddeler. Prøv at tænk på, at der er sikkert nogen i selskabet her, der er kristne. I deres hellige bog, der står der sådan og sådan. Ikke? Hvor mange af dem tror egentlig på det? Ikke? Det er der sgu ikke mange, der gør. Og er det så fordi, vi lever i en moderne verden, hvor videnskaben har overhalet religionen? Nej, det tror jeg ikke. For går vi tilbage i tiden og spørger religiøse mennesker, hvordan det nu er fat med de myter, som de skal vi sige, formelt producerer, fortæller og videregiver, så vil det være usædvanligt, at folk rent faktisk tager dem for pålydende. De historier, man lever af og lever med og lever på, så det vi taler om her, er altså ikke en slags pendant til naturvidenskab.
Det er et udtryk for, hvordan mennesker har tænkt om verden, fortalt om verden, leget med verden måske snarere, end at føle sig forpligtet på at kende virkeligheden. Når det er sagt, så er der masser af gode historier. Ikke? Så kom et par eksempler på gode historier, som man så måske, eller måske ikke, har troet var reelle beskrivelser af, hvordan verden er opstået. Lad os starte med den, som vi alle sammen kender, ikke? Og lige bare tygge på den en ekstra gang. Altså, der er en usynlig guddom, som tilsyneladende altid har været der. Han har åbenbart karakter af en ånd, fordi det er det, teksten meddeler, og han svæver over vandene, som vi ikke hører, hvor kommer fra. De har altså været der hele tiden. Så Gud er en skabelsesmyte i absolut forstand. Det er snarere en skabelsesmyte i relativ forstand, fordi vi altså hører om, hvordan et væsen, der hele tiden har været der, der røg skabelsen, ikke? For væsenet har hele tiden været der, ordner og organiserer verden, så den bliver til at leve i. Og altså, det gør han ved at tale. Og det vil altså sige, at det som udgangspunkt er nogle menneskelige egenskaber, der er i spil. Altså det her med at tale verden frem. Vi bestiller ikke andet. Lige nu sidder vi også og taler en eller anden idé om verden frem, eller en viden om verden. Så den der bibelske skabelsesmyte, den handler om, hvordan mennesker opfører sig, snarere end at den handler om noget som helst andet. Og han har nogle normer for, hvordan det skal være. Han vil have de ting, der selvfølgelig korresponderer en til en med det, der rent faktisk er i verden. Surprise, surprise, ikke? Men betoner de ting, som de mennesker, der har opfundet myten, synes er vigtige. Det vil sige, myten er en fortælling, der ikke så meget fortæller om, hvor verden kommer fra, som den er en historie, hvor mennesker taler til sig selv om deres egne idealer. Og i den forstand, så bliver hele historien om, hvordan verden tales frem, og så ordnes og struktureres jo en historie om, hvad mennesker egentlig er for nogen. Myter er klassifikationssystemer. Systemer, der ordner og strukturerer verden, så den bliver tilgængelig. Et andet eksempel kunne være for eksempel fra Hawaii. Jeg har arbejdet en del på Hawaii. Haha. Der har man en myte, den hedder Kumulipo, og Kumulipo handler nærmest om, at det ligner vores begreb om evolution til forveksling, fordi vi starter med nogle polyper i havet, der udvikler sig til noget andet, der bliver til noget tredje, og stille og roligt så opstår alle de ting, vi kender. Men den store pointe, det som ligesom ligger og venter, det er kongedømmet. Det er magtinstitutionen, der folder sig ud der, ikke? Og myten er simpelthen konstrueret en gang i formentlig 1700-tallet af nogle regenter, der godt ville have en religiøs begrundelse for deres selvindlysende magt. Så der hører vi altså skridt for skridt, hvordan verden åbner sig og udfolder sig. I Nordamerika, blandt de nordamerikanske indianere, har det været helt almindeligt at fortælle historier om et eller andet væsen. Det kan være en skildpadde, det kan være en odder, det kan være en fisk, der dykker ned på bunden af et hav, der er der i forvejen, og tager noget mudder på snuden, og kommer op og etablerer landjorden. Og så ruller det derfra, så kan der flyde nogle træstykker i land, ligesom vi også kender det fra nordisk religion, et hankønsvæsen og et hunkønsvæsen, og så formerer de sig osv. Altså i alle tilfælde har vi at gøre med sådan nogle mønstre, hvor verden udfolder sig. I Egypten har man en helt vidunderlig skabelsesmyte, som findes i mange varianter, hvor vi altså igen har en gud, der bare er der. Sådan er det, ikke? Guden er der bare. Og han står og kigger sig omkring og er meget, meget ensom. Og nogle gange så spytter han, og af hans spyt vokser den nye gudegeneration. Andre gange så onanerer han, og af hans sæd, som han af og til sluger og befrugter sig selv, føder han den nye gudegeneration. Det vil sige, sove menneskelige ting hele tiden, der handler om at begrunde og ligesom iscenesætter det, som mennesker nogle gange forholder sig til deres guder i den første eller anden eller tredje generation. Så altså, hvis vi forstår skabelsesmyter mere som myter, der ordner og strukturerer verden, så den bliver tilgængelig for mennesker, så forstår vi fænomenet bedre. Og hvis vi så kigger op, altså mange skabelsesmyter, som vi også kender til, er jo forholdsvis gamle. Kan man tale om, altså, at der har været en udvikling i de her typer skabelsesmyter gennem tiden? Egentlig ikke. Altså, spørgsmålet er også, hvor gamle de er. Hvis de fortælles stadigvæk og bruges af mennesker her og nu, ja, så er de jo sprit nye, fordi selvom de kan have en gammel rod og en gammel oprindelse, så bliver de jo nye for så vidt, at de er gyldige her og nu. Altså, det er sgu meget sjovt.
vi tror, at sådan nogle, for eksempel sådan nogle kristne fundamentalister er gammeldags. Det er de overhovedet ikke. De er et nyt fænomen. Men det er ikke desto mindre sjovt lige at se, hvordan de håndterer deres myter. Fordi normalt så vil man jo sige, Gud har skabt verden. Bum. Det er, som der står i Bibelen. Så når folk kommer og taler om evolution og ting og sager, så er det bare løgn. Arterne er skabt en gang for alle af Gud. Ikke? Det er altså nyt at sige sådan. Som jeg sagde før. Det almindelige vil være at sige, det synes jeg. Hvad siger du? Men den der absolute forståelse af mytens indhold, det er lidt nyt, ikke? Men der er en anden ting, der er sjov, ikke? Hvis man konfronterer kristne mennesker i dag, eller muslimer, eller jøder, med den der myte og siger, altså, come on, naturvidenskabeligt giver den jo absolut ingen mening, hvad den jo ikke gør, på nogen tænkelig måde, så vil rigtig mange af dem sige, nej, det er klart, men myten er en slags måde at fortælle i poetisk sprog eller på symbolsk vis, hvordan Gud gjorde, da han skabte verden. Og nu har naturvidenskaben med evolutionsbiologi og kosmologiske modeller osv. vist os, hvordan han rent faktisk gjorde. Men det er jo sådan en klinisk historie, ikke? Den bibelske historie er meget bedre, for den taler til vores hjerter og sådan noget. Vi kan forstå den, ikke? Vi kan følge med i dramaet. Og så er det lige pludselig blevet en allegori på naturvidenskaben, som de tager til indtægt for deres Guds måde at handle på. Ikke? Og på den måde kan myter blive sprit moderne, selvom de har en gammel oprindelse. Så jeg synes egentlig ikke, man kan sige, at der er sket en stor udvikling. Der er noget med teknologi, altså apropos de flyvende tallerkener der. Ikke? Altså hvis folk, som er begejstrede for besøg fra rummet og den slags, fortæller om, hvordan alting er begyndt i dag, så vil det tit være sådan noget med, at livet er kommet til jorden, eller videnskaben er kommet til menneskene ved rumvæsener, der har kontaktet os, eller vist os, hvordan man bygger pyramider, eller hvad fanden det nu måtte være. Og det er jo klart, den idé får man kun i og med, at vi har en rumalder nu, hvor det i en eller anden forstand giver mening for os at forestille os, at vi bliver besøgt af højteknologiske væsener udefra. Ikke? Ja. I virkeligheden spekulerer jeg så her for åben mikrofon, Michael, så vil skabelsesfortællinger måske være et bedre ord end skabelsesmyter, i hvert fald i den klassiske forstand, som du også lidt modsagde allerede fra start, nemlig at det ikke er noget, vi skal tro, at folk har forestillet sig, var den virkelige skabelse af jorden, men det er fortællinger, vi netop siger til hinanden om, hvordan tingene er blevet til. Og det får mig til at tænke på, at der er jo virkelig også rigtig mange ligheder mellem mange af de her fortællinger, fordi det håndterer noget, eller forholder sig til noget almen menneskeligt. Altså ja, ja. Generelt spørgsmål om. Ja. Altså det vil det altid gøre, ikke? Mm. Jeg synes nu ikke, der er den store forskel på begrebet myte og begrebet fortælling. Altså myter er jo bare en type fortælling, der er henlagt til en eller anden absolut urtid, hvor tingene ligesom finder deres oprindelige form. Ikke? Altså det er sådan grundlæggelsesfortællinger, basisfortællinger. Det er dem, vi kalder myter, men naturligvis er det fortællinger. Ikke? Men at de handler om ting, der er væsentlige for mennesker og nærliggende for mennesker, det skal vi ikke undre os over. Altså religiøse systemer er kulturelle produkter, der har til hensigt at gøre verden tilgængelig for mennesker, ikke? Klassifikationssystemer, sprogsystemer, symbolsystemer. Guderne producerer man for at have noget at tale om, sådan så verden får substans og indhold. Så derfor så synes jeg, at det, som er mest spændende, når vi snakker altså astronomiens og kosmologiens naturvidenskabelige teorier og modeller om det her, i forhold til, hvordan religiøse mennesker til alle tider har forestillet sig verden, ikke? Ja, så er der den forskel, at de gør det, altså ved at skyde fra hoften, det er ikke noget, der skal have rod i virkeligheden på nogen måde. Det skal have rod i, hvad skal vi sige, fantasi, følelser, behov og den slags der. Man kan danse sin virkelighed frem, eller stå på hovedet, eller hvad det nu skulle være. Men som videnskabsfolk er vi jo forpligtet af noget andet. Vi er forpligtet af data, og vi er forpligtet af eksperimenter, og vi er forpligtet af teorier osv. Og det er derfor, religion er så sjovt at studere, fordi det handler om menneskelig kreativitet, ikke? Og det kræver selvfølgelig en vis kreativitet at finde på Big Bang-teori, eller relativitetsteori, eller noget andet. Selvfølgelig kræver det kreativitet, men den er bundet af en præmis, som religiøse mennesker kan være ligeglade med. Der er frit slag. De opfinder de guder, de vil, på den måde, de vil, og dermed også de historier om verden, som nu fungerer. Det er det, det handler om. Det skal fungere. Og lige her til sidst, så kan man på en eller anden måde skelne mellem
skabelsesmyter, der skaber et univers, og skabelsesmyter, der skaber os mennesker? Ja, ja. Altså, er det ofte noget, der hænger sammen, eller er det separat, eller hvordan ser du det? Altså, man taler om kosmogonier, når man tænker på myter om verdens oprindelse, kosmogonier. Er det Vishnu, der ligger i årsagernes hav og trækker vejret, så universet bliver suget ind i ham, og et nyt univers bliver født, når han ånder ud? Eller er det Gud, der taler verden, de kristne Gud, der taler verden frem? Eller er det, altså, er det de her væsener, der dukker op fra havets bund med jorden på, eller hvad det nu måtte være, de ting, jeg har nævnt? Ikke? Det er skabelsesmyter. Men så har man også det, man kalder antropogonier, altså hvordan verden, ja, hvordan mennesket skabes. Ikke? Og i det hele taget, så har man jo sådan nogle oprindelsesmyter om, hvordan noget værktøj kommer ind i verden, eller sociale relationer, ægteskabsinstitutionen, eller børneopdragelse, eller hvor bananen kommer fra, eller hvorfor man skal dø, eller hvad pokker det nu måtte være. Og så har vi jo ligesom sådan nogle detaljelementer i den overordnede kosmogoniske fortælling, ikke? Fordi så får vi ligesom specificeret ud, hvor enkeltkomponenterne så kommer fra. Og lige præcis det der med, hvor enkeltkomponenterne i form af liv kommer fra, det er noget, vi skal tale meget mere om lige om lidt. I første omgang et stort tak til dig, Michael Rothstein her fra SDU. Giv ham en varm hånd. Og sammen med Sofie Koksbang og vores sidste gæst, der vender Michael Rothstein altså tilbage til en spørgerunde lidt senere i episoden, men først så skal vi have besøg af vores tredje gæst her til interview, og det skal handle om intet mindre end liv og livets begyndelse. I renæssancen skrev den belgiske kemiker Jan Baptista van Helmont, som levede fra 1580 til 1644, en ret detaljeret opskrift på, hvordan mus i løbet af 21 dage kunne opstå af sig selv, hvis man lavede den rette blanding af beskidt undertøj og hvede. Det er da en teori, som nok de færreste i dag køber ind på, men forskningen i livets oprindelse og hvordan liv bliver skabt, har optaget mange mennesker både før og siden. Og selvom man har gjort tingene lidt mere avanceret end gamle underbukser og mukken korn, så har videnskabsmænd ikke holdt sig tilbage fra eksperimenter, som skulle skabe liv i laboratorierne med forskellige sammensætninger og behandlinger af livets byggesten, aminosyre, proteiner og celler, men uden det helt store held. Der har også været mange, som har spekuleret over andre muligheder for, hvordan livet kunne være opstået på jorden. Charles Darwin skrev i februar 1871 til vennen Joseph Dalton Hooker, hvis vi nu kunne forestille os en lille dam med alle mulige slags ammoniak, fosforsalte, lys, varme og elektricitet, hvor et protein blev kemisk dannet, som derefter undergik yderligere ændringer, så tænkte Darwin altså, hvis de rette elementer var til stede i sådan en ursuppe, som man også kaldte det, så kunne liv opstå, og måske var det sådan, livet var begyndt på jorden. Og her i rumsnaksammenhæng, så tænker vi selvfølgelig ikke bare over, hvordan livet er opstået, eller hvad liv overhovedet er for noget. Men vi spørger altså også, hvordan det kan være opstået muligvis andre steder i universet, og hvad det så vil være for noget liv. Men vi kan altså ikke bare nøjes med at spørge os selv. Vi har nemlig besøg af en, der helt afgjort ved meget mere om det, end vi gør. Det er nemlig professor Kai Finster fra Institut for Biologi på Aarhus Universitet. Kai, kom du herop til os. Kai Finster er altså uddannet i mikrobiologi, men arbejder også med det, man kalder astrobiologi, altså den mulige eksistens af biologisk liv uden for vores egen planet. Selvfølgelig så bruger man også studier af liv på jorden til at blive klogere på, hvad liv er, og hvordan det eventuelt kunne blive til noget andre steder i universet. Okay, jeg tænker, lad os begynde med et grundlæggende, men også meget stort og komplekst spørgsmål. Findes der en god definition på, hvad liv er, som man er sådan bredt enige om? Der findes flere definitioner, man er enige om. Altså den, som de fleste køber ind på, det er en forholdsvis kort definition, som NASA leverer, og det siger noget om, at liv er nogle selvregulerende systemer, som kan undergå darwinistisk evolution. Det er sådan en meget kort og præcis definition, og så kan man udvide den, hvis man kigger på, hvordan liv forekommer, og hvad det egentlig skal være til, før vi taler om liv, så er det cellulært liv. Det vil sige en celle, som består af en cellemembran, altså noget, der omgiver en væske, som vi kalder for cytoplasma, som indeholder det genetiske materiale, og den enhed, det er den enhed, som
er levende og som udvikler sig. Og når vi kommer fra en form for liv, som vi kalder for præbiotisk liv, altså før vi har en celle, så er det mere eller mindre livets byggesten, men ikke liv som sådan, vi taler om. Og man mener, at det også kan undergå en form for evolution, men ikke i samme grad, som en celle kan. Så hvis vi tænker på, at en encellet organisme er noget af det mest simple liv, vi har, hvor længe mener vi så, at den her type liv har været på jorden? Altså vi ved med sikkerhed, at det har været her i ikke 13,8, men 3,7 milliarder år. Det er også nogle år siden, men vi ved altså, at liv er opstået før. Grunden til, at vi ved, at det har været her i 3,7 milliarder år, det er, at fordi vi har en sten, som er nord for Nuuk, som hedder Ishuar, et område i Ishuar, og den sten indeholder kulstofaflejringer. Altså kulstof er jo en væsentlig komponent af levende organismer. Og når man er en levende organisme, så skal vi lige sige, at kulstof forekommer i to former. Noget, der hedder kulstof 12, og noget, der hedder kulstof 13. Og det ene er lidt lettere end det andet, og kulstof 12 er lidt lettere end kulstof 13. Og når en organisme skal vælge, om den skal indbygge kulstof 12 eller kulstof 13, så har den en lille forkærlighed for kulstof 12. Så når vi kigger på noget kulstof, som vi ved stammer af nogle organismer, så er der mere kulstof 12 i den organisme, end det, den har spist af. Så når vi så finder noget kulstof i klippen ved Ishuar og undersøger kulstoffet, og det er faktisk så meget kulstof, at man kan skrive med det, ligesom man kan skrive med en blyant. Så der har været meget kulstof til stede på det tidspunkt. Så er der et overskud af kulstof 12. Og det fortæller os, at det kulstof kommer faktisk af levende organismer. Og hvis vi kigger på levende organismer i dag, som laver de samme fordelinger mellem kulstof 12 og kulstof 13, så er det faktisk allerede ret kompliceret, i hvert fald biokemisk talt, ret kompliceret organismer. Så for 3,7 milliarder år siden levede der et eller andet sted i et hav, som selvfølgelig ikke ligger derop, altså lå derop, hvor det ligger i dag, men har ligget et eller andet sted, som har ligesom været befolket af nogle organismer, som bundfaldt på det tidspunkt, og ligesom organismerne for 60 millioner år siden bundfaldt og dannet olie i dag, så har de så dannet de her kulstofaflejringer. Kaj, det meste liv, vi kender på kloden, minder jo i ret vid udstrækning om hinanden. Ja. Betyder det, at alt det liv, vi kender i dag, i virkeligheden kommer fra det liv, som så er fra cirka 3,7 milliarder år siden? Det gør det. Det har en fælles stam, fadermoder, organisme. Det har det. Altså, vi snakker om noget, der hedder LUCA, The Last Universal Common Ancestor. Ja. Hvordan LUCA sådan præcis så ud, det er der ingen, der ved. Men vi ved, at når vi sammenligner det, vi gør, når vi ser på livets afstamning, så kigger vi på generne. Og vi vælger nogle bestemte gener ud, som vi ved må have været til stede i de første organismer, og det er gener, som danner nogle byggesten til nogle små maskiner ind i en celle, som hedder ribosomer. Ribosomerne er helt grundlæggende for dannelsen af proteiner, så de har været til stede i de første celler. Og når vi kigger på nogle byggesten i de her ribosomer og sammenligner opbygning af disse byggesten, og så kan man ligesom regne tilbage og sige, okay, alle de her forskellige organismer, som lever i dag, de må være kommet fra en fælles stamfar. Og det er lige meget, om det er bakterieceller, eller om det er organismer som os, så vi kan alle sammen føres tilbage til en celle. Mm. Så vi er alle sammen familie, kan man sige. Ja. Alle sammen. Nu en stor glad rumsnakfamilie. Ja, præcis. En stor rumsnakfamilie. Nu snakkede vi lige om munkenkorn og gamle underbukser og ursupper før. Altså, hvor sikre er I på, hvordan livet er opstået så og kommet til de her første organismer? Det ved vi ikke noget om. Fantastisk. Altså, det er lidt ligesom de første... Hvad var det? Altså, 10 minus 42 20. Ja, sekunder. Det er lidt det samme. Altså, det første liv, eller de første spor af liv, vi har, der var liv allerede ret komplekst. Så hvordan det er, altså, det vi gør nu, vi kan prøve på at udtænke nogle scenarier. Og der kommer vi lidt i clinch med religionshistorikerne. Altså for samme så skaber vi også vores skabelsesmyte, som er selvfølgelig baseret sig på den viden, vi har omkring kemi og fysik osv. Så vores skabelsesmyte, den skal ikke komme i clinch med fysik og kemi. Så det er vores grundlag. Men alt inden for det, de rammer er tilladt. Det skal bare føre til en celle.
Men vi har ikke været i stand til at tage de forskellige byggesten. Altså vi kan tage aminosyre, nukleotider, altså det, som opbygger DNA. Vi kan tage fedtsyre, som opbygger vores membraner. Hvis vi blander dem sammen, så kommer der ingenting ud af det, som kan bruges til noget. Så det skridt fra, at vi har en kompliceret kemi, til at vi har en celle, som er en af de første celler, den har vi ikke styr på. Der er faktisk folk forsker i det, men vi har virkelig stand til at i laboratoriet, ligesom man læser en opskrift og tager opskriften, så meget sukker, så meget salt, og så kommer der lige ud i den anden ende. Det er vi ikke i stand til. I mangler de gamle underbukser. Det er vi det. Mangler de gamle underbukser. Vi ved jo, at vi er her i dag, jorden vrimler med liv, så jorden har altså været et godt sted for liv. Men hvis vi prøver at kigge ud, er der så andre steder i vores solsystem, hvor vi mener, der har været de samme gode betingelser? Nu skal vi igen nogle milliarder år tilbage, så er det i hvert fald et sted ud over jorden, hvor betingelserne måske har været gode, og det er Mars. Det er sådan set det tætteste, vi kan komme. Vi har selvfølgelig Venus hen mod solen på den anden side, men der må man sige, den har allerede på et tidligt tidspunkt været ret tæt på solen, og sandsynligvis var tiden til, at livet har kunnet udvikle sig på Venus, for kort til, at det kunne opstå. Men altså, der har været et lille vindue, men lige nu, som Venus er i dag, er der ingen liv på Venus. Måske Venus atmosfære, men ikke på Venus overflade. Der er temperaturen omkring 500 grader, og alt det, vi kender til liv, fortæller os, at de strukturer, som skal til, de er ikke stabile ved så høj temperatur. Så ingen liv på Venus, men Mars måske. Og så er der nogle måne, når man kommer længere ud. Jupiter og Saturn, de har ismåne, og der er der en vis interesse for, fordi det kan godt være, at der er et hav under isen, og i det hav, så når der er vand, kan det være liv, som vi ved, så er det måske opstået liv der. Ellers så er det en helt anden historie, som siger, at liv slet ikke er opstået på de steder, men er kommet til stederne udefra. Så er vi tilbage til UFO'erne igen, måske? Ja, måske ikke UFO'erne, men noget, der hedder panspermi. Altså en udsvarelse, det er, at man... Hvis man forestiller sig, at liv er opstået på Mars, og det kunne godt være sket, fordi når man sammenligner Mars og Jorden, så har været Mars sådan modtagelig for liv på et tidligere tidspunkt. Altså Jorden har været igennem det heavy bombardment og sammenstød med en anden planet osv. Så Mars har faktisk haft et lidt større vindue, end det vindue har været på Jorden, hvor liv kunne være opstået. Og så kan man jo sagtens forestille sig, at Mars på det tidspunkt bliver ramt af en meteorit, som har slået en klippe løs, og den klippe den har været kontamineret med liv, altså der har været bakterier i for eksempel, og de er så landet på Jorden og har dannet givet ophav til alle de liv, vi har på Jorden. Så vil sige, at vi faktisk alle sammen stammer fra nogle Mars. Så hvis vi for eksempel finder liv på Mars, så kan vi ikke være sikre på, heller måske det er gået den anden vej, at livet var opstået på Jorden og så kommet til Mars? Det er mere sandsynligt, det går, altså, at liv kommer fra Mars til Jorden, fordi når det slås noget løs, så har alting en tendens til at bevæge sig ind mod solen. Så det er mest sandsynligt, at vi har, altså vi ved, vi har meteorer, eller meteoritter på Jorden, som stammer fra Mars, det ved vi. Så det er sket, altså der er kommet sten fra Mars, og som er landet på Jorden, og som vi kan undersøge i dag. Og nogle af dem er faktisk, sjovt nok, 3,8 milliarder år gamle. Mm. Men betyder det også, at hvis vi kigger på måner, for eksempel omkring nogle af de ydre planeter, som jo også er dem, som er i fokus, ja. At så vil det sandsynligvis, hvis vi finder spor efter liv der, være opstået uafhængigt, fordi det er så meget længere ude, væk fra solen? Jamen, eller er det at trække den for hårdt? Måske, altså, der er jo nogen, der snakker om, altså, nu taler jeg kun om panspermi inden for vores eget solsystem, men der er folk, der spekulerer over, om panspermi ikke også kunne være forekommet i mellem solsystemer, eller måske lige fra mellem galakserne. Altså, det tager selvfølgelig noget tid for sådan en lille sten at bevæge sig så langt. Men, altså, men universet er også gammelt, er gammelt som vi har fået fastslået. Ja. Hvis vi nu forestiller os her hen imod slutningen af vores snak i dag, Kai, at der er opstået liv andre steder, og uafhængigt af vores, så det ikke er, ligesom kommer fra den samme fælles gamle organisme, vil vi så kunne genkende det som liv, altså med udgangspunkt i de definitioner, vi har, eller kunne man forestille sig, at man måske skulle til at udvide dem på en eller anden måde, eller ændre dem? Ja, altså jeg tror, man kommer ret langt med den definition, vi har. Altså man vil selvfølgelig kigge efter, der skal være noget informationsbærende, det er jeg ret sikker på. Altså det behøver ikke nødvendigvis ligne et DNA, men noget tilsvarende. Der skal være noget struktur, jeg tror også, at man skal have en celle. Altså, fordi det vigtige ved en celle er, at omgivelsen i princippet er fjendtlig. Så man skal have noget, der holder en
det, der hedder homeostase, altså et konstant miljø inden for et rum, som er en celle. Så det skal være noget cellulært liv. Og så tror jeg også, der skal være et eller andet, altså DNA er jo et godt nok informationsbærende molekyler, men også et ret dovent molekyle. Så alt det arbejde i en celle udføres af noget, der hedder proteiner. Så der skal ligesom være noget, der er det udførende, og så har vi noget, der er biblioteket, som ligesom gemmer den information, der skal udfoldes i en celle. Ja. Så nogle af de grundlæggende principper i liv vil være fælles, eller vil være genkendelige, også selvom det skulle være et helt andet, hvad kan man sige, medie, eller vi ikke har DNA-molekyle, men en anden form for informationsbærer, osv. Og det bider sig selv lidt i halen, altså hvis det ikke var genkendeligt, så kan vi ikke genkende det, så giver det sig selv. Og så vil det ikke være liv, eller hvad, ja, det vil være lige meget, altså ja. der skal være noget, altså vi lever jo, at vi spejler os, og selvfølgelig spejler vi også vores forestillinger af, hvordan liv er, når vi leder efter det andre steder. Det var et godt sted at stoppe. Ja, det var et godt sted at stoppe, men jeg var helt parentetisk lyst til at spørge. Det vil jo ikke være en rigtig rumsnak, hvis der ikke er en eller anden tangent, som man løber ud af. Ikke? Kai, hvad vil du helst gerne finde? Svaret på, hvordan liv på jorden opstod oprindeligt, eller noget liv et andet sted i universet, som ikke kommer fra jorden? Det første. Okay, det er det største spørgsmål. Ja, det er det største spørgsmål. Vi kan ikke klare at svare på det i dag, men vi håber, vi finder ud af det inden alt for længe. Giv Kai Finster en stor hånd. Okay, it's a nice ride up to now. Og med det er Rumsnak landet for denne gang. Vi vender selvfølgelig tilbage med en regulær episode om 14 dage, men i den her sammenhæng er det jo værd at nævne, at vi den 9. maj, den her gang i København, følger op på dagens tema, og det skal nemlig handle om enden på det hele. Det bliver i Empire Bio i København, og der kommer selvfølgelig meget mere information, men man kan jo allerede starte med at sætte et kryds i kalenderen. Og hvis man ellers gerne vil vide mere om Rumsnak, så kan man finde os på Facebook, på Instagram og på LinkedIn, og vi har sørme også vores egen lille butik med Rumsnak merchandise, som man kan finde via rumsnak.dk. Og husk også at tjekke show notes til podcasten, hvor vi linker til mere information om dagens emner. Vi tager også altid meget gerne imod input og idéer. Husk, at hvis du synes, det har været spændende at lytte til Rumsnak, så er du meget velkommen til at dele med familie, venner og andre nysgerrige. Og vi skal selvfølgelig også den her gang sige meget stor tak til vores gæster igen, Sofie, Michael og Kai. Men faktisk også en kæmpe stor tak til Syddansk Universitet, fordi vi har fået lov til at bruge auditoriet her. Og selvfølgelig også super stor tak til alle jer, der er kommet her i aften. Jeg synes, I skal give jer selv en stor hånd. Også en stor tak til Mikkel Theis Christensen her fra SDU og de to studenter med hjælper, som har været rigtig søde og flinke til at hjælpe med arrangementet her i aften. Giv også lige dem en stor hånd. Rumsnak er støttet af Novo Nordisk Fonden og bliver produceret af Podlab. Jeg hedder Anders Høgh Nissen. Og jeg hedder Tina Ibsen. Tak for denne gang. Thank you.